Velkommen til Wine Factory! Hej Mark! Hej! Vi sidder her igen, dig og mig. Det gør det, vi er bedst til. Ikke? Eller hvad? Rigtig. Er du bedre til mig? Hvorfor? Dit arbejde? Nej, det er ikke dumt, at det er også det. Nå, i dag, der skal vi... arbejde, du har. Nå, ja, sorry. Skal vi smage? Ja, hvad skal vi smage? Det ved jeg ikke, nej, der er det sorte glas. Sorte glas. Vi har prøvet det et par gange før, ikke? Tror jeg nok. Mm-hmm. Men det er sjovt med de her sorte glas en gang imellem, og hverken kun det ene eller andet. Man har kun sin næse og sin mund, at det går ud efter. Og det er sådan lidt, det er ligesom den mest hardcore måde, man kan gøre det. Ja. Så det er dejligt. Tobias, han har skænket et eller andet for os. Korrekt. Vi har ingen idé. Så nu prøver vi så lige at ydmyge os selv her. Formentlig. Ja, nej, det er det. Det ved du godt. Lad os starte med at skrive duften. Du siger fad, ja. Fad, men også noget, der har fået noget tid, tænker jeg. Ja, du har ret. Det her, det den har lidt den her... Det er brændt, krødder, urtet. Ja, det er urtet, tror jeg, med det. Altså, umiddelbart duft, tænker jeg. Igen. Altså, jeg tænker på dumme alle sammen. Du tænker på dumme, ja. Eller spansk. Spansk, tænker jeg især. Ja, eller jeg tænker noget sydfransk. Fordi du har den her tiende note. Ja, men... Altså, umiddelbart, når jeg sådan har duft til det her, så tænker jeg på du. Ret hurtigt. Jeg vil ikke udelukke. Det er det, der kan få mig til at hoppe væk fra Bordeaux, det er det her fad, jeg synes, at jeg får en helt vild fad også. Det er for meget. Så ja, det synes jeg. Så jeg synes også, Spanien er altså så skal der være noget gammelt, eller noget ældre rå Ribera. Ribera, eller hvad bliver det bare noget Ribera? Jamen jeg synes bare ikke, de plejer at bruge så meget fad. Sådan generelt, jeg synes, at Ribera er bedre fadbrugere. Hyppigere fadbrugere. Sådan ikke, der var lidt... Selvfølgelig kan jeg ikke. Ligger og hygge sig på fad i et halvt år 10 eller sådan noget. Hvis det er, altså så tror jeg faktisk ikke, det er så gammelt, som vi tror. Hvis det er Rioja, jeg synes, det... Ja, jeg tænker, at det er noget Rioja. Jeg tænker, vi er i sted mellem 98 og 2006. Så er det jo lige det, der tager af. Så skal vi bare tage den hjem. Den er blusset og kogeligt. Så siger vi 2001. Ja. Så har jeg været mit hoved på blonde, din tur. Så kan jeg jo snakke om, hvordan det smager. Urtet, interessant næse. Rød tråd. Som vi er inde på, meget stor fad, men der er trods alt også noget frugt, det her, ikke? Der gør den dyb, relativt kompleks, synes jeg. Vedvarende eftersmag. Igen, altså vi har det her med den røde tråd, som siger, altså, at det er at de her, det urtede element, der går igen eftersmagen. Det er lidt brændte, det er en... fadet også, altså du kan smage, der er fad i det her, ikke? Der er sgu, der er lige kværnet en brugkage ned i mit glas her også. Jeg tror, det her, det er 2000 år. Du sagde 1, ikke? Ja. Jeg tror, det her, det er 2000 år. Ja, det kan næsten heller, jeg regnede ikke med, at du sige, det var ældre, hvis... Nej. 2000 år. Det er mit bud. Fint. Du siger 2005. Det kunne. Nej, ved du hvad? Jeg tror, jeg siger 3. Det er også godt. Pissevarmt. Tænkte du? Det er pissevarmt, og jeg kunne godt. Jeg kunne godt se, at det her, det var en vin, som har fået en hurtig udvikling, fordi fadet, det ligger der altså. Bare
jeg synes bare, fadet bliver mere omdæmpet, når det bliver gammelt. Sådan generelt. Ja. Synes jeg, det er. Så det vil så jeg er spændende, men og vi du siger Rioja. Ja. Jeg siger Rioja, den du er. Åh, du er så sej. Yes. Jeg tror ikke, det er sikkert noget fuldstændig andet. Monique. Tio. Åh ja. Kunne det være noget italiensk? Bare lige, hvis man bare lige skal... Han til Pias! Nej! Nu ikke kan sige... Rasmus, har du et bud på det? Jeg tror, det er sådan noget midt 90'er. Nej. Oh, det er det så nok. Jeg er sikkert, hvor er du gammel? Jeg tænker heller ikke, at du bare Spanien. Kunne da sagtens være. Hvad fanden er det, der for noget? Åh, de dumme svin. Hvor kæft, hvor æder ham. Det er alle italiener, som er gammel. Det er sgu ikke italiener, for du. Næh! Det var godt! Nej, hvor spændende! Så jeg tog diskurs, blev 170. Oh. Nå. Det har sgu da fået noget. Er du sikker på, at det er den vin, der er her i? Nej. Den her vin, den har været omproppet. Og så er der puttet spansk, du ved, fra 2003. Det er jeg sikker på. Yes. Det smager jo, det dufter, altså det første, som jeg sagde på du, det har bare, jeg har aldrig nogensinde smagt en 70'er, 80'er, 60'er, whatever, der har så meget fad her. Det er virkelig atypisk. Det er underligt. Fedt. Underligt, men fedt et eller andet sted. Point? Jeg synes, der er for meget fad. 89'er? Nej, det synes jeg ikke. Ej, ja, 90. Ej. 91, synes jeg også, men altså, det er stadig komplekst, det er lækkert, men jeg synes virkelig fadet, det kommer til at gå ind og tage lidt fra 91. Ja. Jeg synes, vi havde nogle gode pointer. Hvad skal du sige, for at redde det? Altså, vi startede på Bordeaux. Ja, jeg er sikker på... Vi startede med at sige, at det her kunne godt være noget med noget alder. Ja. Det gik vi så væk fra. Ja. Men det er fordi, den er ombrugt. Ja. I mine øjne. Ja, jo, selvfølgelig. Godt gammel prop. Den er bare omprøvet med gammel prop. Jeg siger, at den her vin får 91 point af Morten Bærer. Morten Bærer Jørgensen, Mark Rasmus Jørgensen, ja. Siger 90. Det var ikke mad. Nej. Fint. Jamen, altså, meget interessant, synes jeg. Først og fremmest, den smager underligt, eller atypisk. Atypisk er ordet. Mark. Skål.